Og så laver du en af de dyre. Ej, den der sovs der. Det er rensesovsen der. Den smager bare ikke lige så godt som den originale gås der. Køb hellere gåsen så. Nå, jeg har redigeret vloggen, der er på vej op nu, så vil jeg lige løbe ned i byen og gøre nogle ærner, og så kommer jeg op igen. Det er ikke noget vigtigt rigtigt, så hvad hedder det? Jeg vil lige løbe ned og ordne det hurtigt. Så har man lige fået nyt ur. Ja, jeg var lidt, hvad hedder det, Lego-uret. Det var nok ikke så drengerøv alligevel. Eller jo, det var drengerøv, men det var måske lidt for dreng, så... Nu har jeg købt et digitalur til håndled Casio, og det var nede i byen at købe. Men jeg har også fået fødselsdagsgaver og alt muligt smart, jo farligt fint, jo ikke også? Og bæreskrav og energidrik og en parfume, så det er fordi jeg stinker og fordi jeg har for meget skæg. Så er jeg på vej ned i Kvickly for at købe noget aftensmad. Så der var lagenfest med kult og banæs og hvide ris. The world best ill. Klokken er lige nu 22 sekunder. Wow! I hvert fald på mit smarte ur her. Men jeg har ikke lavet sønderligt meget i dag. Jeg er den, der sidder og redigerer video og sidder i den her sofa her. Jeg tror ikke, jeg har tilbragt det meste af dagen. Det her det er meget hyggeligt egentlig. Og så sover jeg lidt længe i dag også. Helt til klokken 11. Nå, men jeg tror egentlig ikke, der kommer til at ske noget vildere. Altså, der kommer ikke til at ske noget mere vildt i dag, nu tror jeg lige, vi skal se noget YouTube! YouTube! Ja. Ja. Der er ikke sket en skid i dag. Det håber jeg, I kan se igennem pølserne med. Og så må vi se, hvad der sker i morgen. Jeg skal da regne i hvert fald med, at jeg skal nok til Odense på et eller andet tidspunkt. Men det ser vi til. Jeg håber, I er nødt til med, og så håber I kan lide mine nye uger. Det er ikke bare fedt, det kan lyse og lommeregner og stopper og umuligt. Jeg har overvejet at købe det der, hvor der også er sådan lidt lommeregner på, men det tænker jeg, okay, det bliver måske lige lidt for, jeg ved ikke, hvad jeg prøver at sige. Tak fordi I så med, og vi ses i morgen. Hej hej! Det er mærkeligt, at jeg aldrig siger sådan farvel til mig igen. Nå, I må skrive farvel ned i kommentaren. Hej hej!